Hej, mit navn det er Philip, som I måske ved fra ABCDPH. Men i dag der skal det lige handle om livestream i påsken. Og så tænker jeg nok, er det livestream? Ja, der er livestream i aften. Og så tænker jeg nok, at den her video, den er uploadet for 3 dage siden. Det er sgu lige meget. Der er livestream i aften. Om 3 dage også. Helt indtil og med på søndag. Er det rigtigt? Ja, og vi har en gæst med hver dag. Det er påske livestream. Yeah! Og vi sender fra 7 til 8, eller halv 8 til halv 9, eller 8 til 9. Okay. Jamen det er rigtigt. Nå, det er bare lige... Hallo. Så det bliver mega fedt, ikke? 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 Kan du sige ja? Ja, det bliver mega fedt, ikke? Ikke? Ikke det der mega fedt, jo. Og så tænker jeg nok, nej, jamen jeg gik jo glip af det i går. Så lad det være med at så tænke på det. Gå ned i beskrivelsen. Lav den lige den der fulde udgave af sin ting. Og så tryk på videoer. Eller under video, der er der et link. Tryk på den, og så finder du det afsnit, du er gået glip af. Og det er over livestream. Og altså, I kan også finde der, hvor jeg livestreamer nede i beskrivelsen. Så det hele af det. Og altså, vil jeg sige noget, det er, at hvis du nu ikke ved, når livestream begynder, fordi jeg sagde jo 8 til 9, halv 9 til halv 10. Ej nu. Ja, halv 9 til halv 10. Det er fra klokken 8. Nej, fra klokken 7 til 8. Fra klokken halv 8 til halv 9. Eller fra klokken 8 til 9. Ja, sådan er det. Fra klokken 7 til 8. Eller fra klokken halv 8 til halv 9. Eller fra klokken 8 til 9. Vi livestreamer. Og så gå ned i beskrivelsen og se onsdag. Der livestreamer vi fra klokken. Og hvis vi ikke ved det, så skriver vi spørgsmålstegn. Nej, nu er jeg glemt, hvad de hedder. De der er to kolon, tror jeg nok. Er det kolon? Spørgsmålstegn, mellemrum, bindestreg, mellemrum, spørgsmålstegn, kolon, spørgsmålstegn. Det var vist det. Nå, farvel. Håber, vi ser til livestream. Og husk, vi har en gæst med hver dag. Og vi har allerede fundet dem, tror jeg. Og det er inde på Piver, vi livestreamer. Og så er det så et livestream-program, vi livestreamer på. Det finder I nok ud af. Farvel. Til savne jer i halv 10. Da det er optaget klokken halv 3. Nej. Jo. Nej. Nej, det er optaget klokken. Ja, den er halv 3. Så vi ses nok om et par timer. Jeg er doven. Nu fik jeg en meddelelse. Så farvel.